som Dansk Folkeparti ikke er så glad for. Tidligere på året udtalte Rasmus Jarlov, de konservative uddannelsesordfører, følgende, og jeg citerer: Hvis kommunerne vil forsøge sig med flere i klasserne, så har jeg tiltro til, at kommunerne og skolerne godt kan administrere det. Men kan kommunerne og de lokale skoler nu også gøre det? Det tror Dansk Folkeparti ikke på. Vi mener, at denne holdning ikke er holdbar i længden. Tag de mindre klassetrin som et eksempel. I indeskolingen havde de førhen 2 lærere på klassen. Nu har de 1, og efter den nye skolereform skal de måske have endnu flere i klassen. Det vil gøre det ulideligt for læreren og svært at holde overblik. Og det vil gøre det væsentligt, og det vil gøre folkeskoleelever udviklingen væsentligt dårligere end muligt. Derimod vil skattebudgettet bliver den samme, undervisningen stadig holder fint niveau, og danskerne får gode jobs, og Danmark har udviklet sig, som det hidtil har gjort. Forestil jer, at jeres klasse bestod af 35 elever. 10 af dem larmer. Selvom de kun snakker lidt, så vil det være en ulidelig støj, og det vil forstyrre så meget, at læreren ikke kan holde overblik. Og det vil være ufattelig svært at være der fra kl. 8 om morgenen til lidt senere læserne enden. Desuden vil klasseværelserne også være alt for små til at kunne rumme både eleverne og lærerne. For at I kan forestille jer konsekvensen af støjen, så anser vi, at en gennemsnitlig klasse larmer så meget efter klassereformen, at det går ud over 5 minutter hver time. Det vil gå ud over 13 timer, 13 skoledage om året, og hvis det foregår i alle 9 skoleår, så vil det gå ud over 120 skoledage. Det er mere end et halvt skoleår. Derfor støtter vi ikke en hedder klassebudget. Ja, Bang? Ja. Hvad vil Dansk Folkeparti gøre for, at klassebudgettet ikke bliver hævet? Det vil jeg Emil svare på. Ja. For at stoppe klassebudgetterne vil vi fremlægge en række eksempler, der fortæller, hvorfor det ikke er til nogen nytte. De gør det for, at kommunen gør det for at spare penge, men de gør det kun disse år. Og så uddannelsen vil blive meget dårligere, og vi vil ikke indtjene nogen penge på længere sigt. Derfor er det dumt.